Når du her i tredje kolonne har fundet den madvare, du ønsker at tilføje til dit barns kostregistrering, skal du trykke på knappen Tilføj madvare. Herefter vil madloggen vise billeder af typiske portionsstørrelser for små børn. Du skal vælge det billede, der bedst svarer til den portionsstørrelse, dit barn har spist. Du vælger ved at klikke på billedet. Særligt for madvarer i hovedkategorien brød vil der være billeder som disse. Her vises madvaren, hvor en del af billedet er klart, og en anden del er sløret. Ved sådanne billeder er det det klare område af billedet, der angiver portionsstørrelsen. Den slørede del vises udelukkende for at give en bedre fornemmelse af brødtypen, da der er stor forskel på brødtyper, form og størrelse. Har dit barn for eksempel spist en halv skive lyst rugbrød, skal du først vælge det billede, der bedst svarer til formen og typen af det rugbrød, dit barn har spist. Herefter skal du vælge den portionsstørrelse, der bedst svarer til den mængde rugbrød, dit barn har spist. Portionsstørrelsen er angivet af det klare område på billedet, og her svarer det for alle 4 billeder til en kvart skive rugbrød. Har dit barn altså spist en halv skive rugbrød, må du ændre antallet af portioner. Det gør du ved at anvende drop-down-menuen nederst til højre. Eftersom en portion svarer til det klare område, som er en kvart skive rugbrød, skal du vælge 2 portioner for at registrere, at dit barn har spist en halv skive rugbrød. Har dit barn for eksempel spist en hel skive rugbrød, skal du altså vælge 4 portioner. Omvendt har du også mulighed for at mindske antal portioner, hvis dit barn har spist mindre end en kvart skive rugbrød. Har dit barn fået fedtstof eller pålæg på sit brød, skal dette angives separat. Først finder du den type fedtstof eller pålæg, der bedst svarer til det, dit barn har spist. Herefter skal du angive mængden af fedtstof eller pålæg. Klik på det billede, der bedst svarer til den mængde af fedtstof eller pålæg, som dit barn har spist. Herefter angives, hvor mange stykker brød, der er kommet fedtstof eller pålæg på. Brødstørrelsen på alle 6 billeder her svarer til en kvart skive rugbrød og en halv skive franskbrød. Har dit barn for eksempel spist en halv skive rugbrød med fedtstof eller pålæg, skal du altså først angive mængden af fedtstof eller pålæg, og herefter vælge 2 portioner her i drop-down-menuen. Det kan ske, at billederne ikke viser præcis den madvare, dit barn har spist. Det er fordi nogle af billederne bruges til flere forskellige madvarer inden for samme kategori. Det er mængden og omfanget af maden, du skal fokusere på. Når du har valgt brødtype og antal portioner, trykker du på knappen Vælg for at komme videre.